Terminator. 10 timer har nogen stået i kø for at få den her. Skrevet i Terminatorens selvbiografi. How are you guys doing, okay? Han er jo legenden inden for bodybuilding, helt sikkert. Så det er kæmpestort, det her. Kæmpestort. Her i køen er Arnold lige med store muskler og actionfilm. They look fantastic. Og ikke ret meget andet. Når du tænker på Arnold Schwarzenegger, hvad tænker du så på? Terminator. Ikke miljø? Overhovedet ikke. Ved du, hvorfor han er i Danmark? Ja, fordi han har udgivet sin nye bog, ikke? Schwarzenegger er stor. Spørgsmålet er så, om populariteten kan gavne kampen for en grønnere verden. How's your day been, mister? Og når ja, det det hele handler om, miljøprisen, den bliver uddelt her til aften af miljøforkæmperen